Hej og velkommen til interviewdagbogen. I dag der har jeg fanget mellemfingermusik. Jeg sætter mig lige ned her imellem. Imellem mellemfinger. Jeg er nok mest kendt for det her nummer. Lad os starte. Vi vil gerne lære lidt af kendning. Vi har hørt jeres musik. Jeg bruger allerhelst min søndag på at... Lave penge. Hvad? Og lave penge. Og se godt ud. Ja. Jeg glemmer at børste tænder, når jeg... Gør jeg aldrig. Du glemmer aldrig at børste tænder. Er det rigtigt? Jeg børste altid mine tænder. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Jeg starter min dag med... Med at tage min telefon og kigge på min ubesvaropkald. Er der mange af dem? Ja, en gang. Er det for damer? Nej, det har jeg ikke nogen af. Der har ikke nogen af, desværre. Hvad laver du så, når du har tjekket din telefon? Så laver jeg penge. Penge. Jeg spiser mest, når jeg... Jeg spiser mest, når jeg er glad. Jeg kan ikke lide, når fyre de... Tænker på sig selv. Det er meget sympatisk, sagt. Hvornår kan du ikke lide fyre? Når de spiller smart. Hvornår kan du ikke lide piger, så? Piger? Når de føler noget, de ikke er. Når de føler noget, de ikke er? Ja, når de føler noget, de ikke er. Er I klar til at gå ind og give den gas? Fuldstændig. Det er det, vi er her for, ikke? For at lave penge, ikke? For der skal skejse i pejs, ellers holder vi varme. Det er mellemfingermusik. Husk at lave jeres fucking penge. Flækker det hele. Og vi har vores EP, dobbelt EP på vej. Molo EP, du ved, Gilly, høje øje, mellemfingermusik. Det er slet ikke til at diskutere. Vi er de bedste. Vores kategori, vi er de bedste. Hold ud, altså. Og interview dagbog. I er fucking seje. Kokaina.